Har vi tændt for den? Ja. Kender I det der med, at man er i gang med en spændende bog? Det har jeg været mange gange i mit liv, men især i de unge år, så kunne jeg godt forfalde til lige at kigge om bag i bogen, for at se, om hovedpersonen nu kom igennem, så der kunne komme en efterfølgelse til bogen. Sådan har jeg ikke haft det med livets bog endnu. Så da Jan bad mig om at læse efterskrift, så skulle jeg jo om bag i bind 7 for at hente teksten til det, jeg nu skal fortælle jer. Og for mig der var det sådan lidt spændende og lidt anderledes, fordi det er Martinus selv, der skriver med overskriften Gudesønnen ind med sin fader. Hellige fader, du den eneste ene. Jeg takker og priser dig, fordi du har givet mig sansesæt, der sætter mig i stand til at høre, fatte og forstå alle naturens eller livets manifestationer, som værende et med din almægtige røst eller stemme, og lader mig opnå bevidst at opleve og forstå denne, din personlige, mod mig rettede faderlige røst, opdragelse og velsignelse. Det er en lang sætning. Hvis der er nogen, der kender noget til begrebet, der hedder liks, så er det, hvor mange bogstaver man har fra det første i et afsnit til det sidste punktum. Martinus, han er rigtig god til det der. Tak fordi du har givet mig evne til at nyde denne, din himmelske stemmes mægtige musik og tale. Denne vidunderlige stemme, som fra guddommelige væsener har lyttet omkring Himalayas nedklædte tinder, har frembragt pyramiderne og svinserne, og således i årtusinder udfyldt den åndelige atmosfære i Indiens og Egyptens solfyldte troberier. Den samme himmelske røst rungede engang ud over Judæas bjerge, så det gav genlyd i fjerne riger og fjerne tider. Det brusede gennem havenes vande, det viskede ved den lille bække skovens stille ensomhed, og det vibrerede fra pol til pol. Salige er de rene af hjertet, til de skulle se Gud. Salige er de barmhjertige, til dem skal der vises barmhjertighed. Salige er de, som hunger og tørster efter retfærdighed, til de skulle mættes. Glæder og fryder og salig, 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 således lød disse himmelske harmonier i det uendelige, og ekkoet heraf blev millioner af menneskers åndelige fundament gennem årtusinder. Vi får lidt at tænke over her, ikke? Kære fader, foruden at takke dig, fordi du således lader mig være indlemmet i din stemme, takker jeg dig også, fordi du har hensat mig på en sådan klode eller verden, at alt, hvad du har givet mig i form af ånd, for samme verden er identisk med vortende idealisme. Du lader således mine manifestationer være identiske med idealer for kommende verdener. Men da disse idealer slutteligt ikke kan eksistere uden at udgøre de udløsende momenter for kærlighed, har du således her åbenbaret for mig, at jeg vil blive elsket af kommende væsener på samme måde, som du netop i dag, som et medfødt naturligt anlæg, har givet mig at elske væsenerne. Men da det der at blive elsket af væsenerne er det samme som at blive elsket af dig, guddommelige fader, har du givet mig en uomstødelig forjættelse om og garanti for din evige kærlighed. Underfulde fader, tak fordi du gennem denne, min personlige oplevelse af dig, har gjort mig til genstand for en bevidsthedsudfoldelse, der i form af inkarnationen af klodens vortende idealisme, atterlader mig komme til syne som en åben kanal for din evige visdom, og gennem vis guddommelige, alt gennemtrængende sollys og stråler, du nu vil bringe, ikke alene balsam og lægedom, for alle de ulykkelige, der ligger forpint og lemlæstet efter det blodige brit gennem krigens og Ragnaroks dødsterrænger, men også give alle jordens slægter et nyt vidunderligt klarsyn på tilværelsens mægtige kombinationer, og derved indgyde dem tillid til dine loves uendelige, hårfine fuldkommenhed og retfærdighed. Før dem frem til forening med og kendskab til din umålige ophøjede natur, og vise dem, hvorledes du i kærlighedens strålegans evigt står smilende og med åbne arme for at omfavne hvert eneste eksisterende væsen. Lad dem blive vidne til, at der aldrig nogensinde er gået noget væsen fri af dette guddommelige favntag, og at aldrig nogensinde noget væsen vil komme til at gå fri deraf. Lær dem, hvorledes man ikke bliver bevidst i dette herlige favntag, før man har lært at elske sine omgivelser således, at man med hjælp af denne kærlighed bliver i stand til at give dem alt, hvad de har. Undskyld. I stand til at give dem alt, hvad de så end måtte være kommet til at påføre
en af ubehageligheder. Denne kærlighed vil bringe menneskerne frem til at være opfyldt af dette store og ene. Jeg vil være til glæde og velsignelse for alt, hvad der kommer i berøring med, for at jeg derved kan være i kontakt med min himmelske fader, og således som et sollignende væsen befinder mig på dette urokkelige, klippefaste fundament, midt i livets, lysets, kærlighedens og salighedens centrum. Der er en side til, men den forskel er sammen. Jeg synes, vi skal lade det stå alene, det her. For det er fantastisk skrevet. Jeg er glad for, at jeg har læst det. Jeg er glad for at være her i dag. Tak skal I have.